Det er for sjældent blevet den tid på året, som jeg nok glæder mig allermest til. Mine damer og herrer, Premier League er lige rundt om hjørnet. Endelig er det på vej tilbage, og i den anledning så skal jeg selvfølgelig lave noget godt gammeldags Premier League Manager. Som I kan se, mine damer og herrer, vi er inde på holdet.dk. De har lavet deres Premier Manager for efteråret 2022. Og i den anledning er det selvfølgelig også vigtigt at sige, at den her video er betalt og sponsoreret af holdet.dk. Det der egentlig bare skal ske i den video her, det er, at jeg begynder at sætte mit managerhold. Og til sidst så vil jeg vise jer en liga, som JK og jeg vil lave sammen, hvor I kan deltage og vinde præmier. Så ja. Altså, skal vi ikke bare komme i gang? Som I kan se her, så er det et meget simpelt koncept. Man kan vælge en formation. Jeg går med 3-4-3, den plejer jeg altid at spille med. Og så har du simpelthen 50 millioner til at bygge det bedste hold, du føler, du kan bygge for de penge i hvert fald. Hvor du selvfølgelig skal vælge både keeper, forsvar, midtbane og angreb. Og allerede her sidder jeg og tænker, hold da kæft, der er mange specielle, man kan vælge imellem allerede her. Men ned til forsvaret, tænker jeg i hvert fald, en god start er og nok højst sandsynligt få nogle af de spillere ind, som jeg tænker kommer til at få mange point. Sådan en som Reece James for eksempel, scoret mange mål og lavet mange sidste sæson. Tænker det bliver det samme, så han er nok sådan en af mine første på holdkortet faktisk. Og udover det, hvad kunne man ellers tage igen? Vi skal ned og kigge hernede måske. Der er noget Nuno Tavares, der er noget vibes eller sådan noget der. I don't know. Jeg tror, det sætter mit kamera herover en gang. Ben Chilwell synes jeg også er oplagt at tage. Så jeg tror faktisk, jeg går med de to nede i forsvaret. Og den sidste kan vi måske lige vente lidt med. Vi skal have været lidt angreb også. Og ja. Jeg vil i hvert fald sige, at en Haaland er nok oplagt, men han er, det er også bare 10 millioner, altså det er en femdel af dit hvad hedder det, budget, der bare er valgt de der. Jeg kan egentlig lige sætte mit kamera her, kan jeg ikke det, hvis jeg lige gør sådan en gang. Yes, let's go. Jeg synes, sådan er totalt oplagt. Ham eller Kane skal man næsten have, føler jeg bare et eller andet sted. Så jeg tror sgu, jeg vælger at gå med nok sådan i første omgang. Men om det er den ene eller den anden, det ser vi lige på i hvert fald. Og så skal vi ned, vi skal nok ned have fundet nogle lidt billigere spillere nu. Jeg tror, Jadon Sancho for eksempel bliver fuldstændig vanvittig. Så jeg tænker, vi tager ham ind. Stadigvæk 28,5 millioner. Vi har næsten brugt halvdelen af vores budget allerede. Det er også, det går stærkt. Man bliver overrasket over, hvor lidt man så egentlig lige pludselig får. Vi skal have valgt en spiller mere. Jeg har en lille wildcard måske, en Anthony Martial, altså han har bumpet mål ind i preseason. Kan han fortsætte det i Premier League, når sæsonen starter? Jeg har min tvivl, men han kunne være et lidt sjovt shout, fordi han er jo ret billig. Der er nok ikke så mange, der egentlig tror på ham helt, hvad der ellers til. Det handler lidt om at så kigge efter de her. Der er altid de her spillere, som faktisk lidt har en lidt lavere værdi i forhold til, hvad man tænker, man får ud af dem. Det er dem, man skal prøve at finde, og her kan jeg bare ikke rigtig lige se nogen sådan totalt oplagte. Lad os prøve at kigge på noget målmand i stedet for, så spørgsmålet er, om man bare skal gå med. Ja, jeg tror sgu, jeg går med den sikre Edouard Mendy. Why not? Så har vi så tre Chelsea-spillere allerede, og jeg ved faktisk ikke, om man max kan have tre spillere fra samme hold, eller om der er noget med det. Og det kan du faktisk ikke. Okay, du kan lade alle de mange, du vil. Men spørgsmålet er heroppe, altså der var De Bruyne til 9 mil på midtbanen. Det er mange penge, men han er så også selvfølgelig nok den bedste midtbanespiller i Premier League, så det er så let. Men jeg tror, jeg kigger lidt andre steder hen først. Jeg sidder lige og kigger lidt her, og jeg tænker måske, vi bare skal fyre en trend ned på den forsvarsplads der. Så har vi 17,5 mil til 5 spillere, og det kan jeg allerede sige nu, det kommer vi ikke til at kunne. Også bare fordi jeg kigger igen på midtbanen, altså der er nogle okay her, men det er faktisk ret hurtigt, jeg synes, vi så kommer ned i nogle spillere, jeg egentlig ikke rigtig har lyst til at tage. Der er måske en Martin Ødegaard, Christian Eriksen, Trossard kunne være et godt shout. Men så kommer vi også bare, så kommer vi langt ned i pris lige pludselig, altså. Så er det virkelig det, man er ude i? Vi kan kigge langt tilbage også her. Der er en Lanzini. Altså igen, han er måske faktisk ikke et dumt shout. Men så alligevel, ja. Yeah. Den er eddermame svær, den her. Jeg synes faktisk, det er virkelig udfordrende at skulle sidde og stille et hold. Måske vi kunne prøve med en John McGinn, I guess. Jesse Lingard kunne være sjovt, faktisk. Bare fordi, bare viben omkring ham kunne bare være grineren. Jeg tænker faktisk nok, jeg selv ville vælge at gå med en, hvis jeg kunne finde ham her igen. Jeg tænker sådan en som Mbeumo eller en Visser måske. Skal vi prøve at gøre det? Igen, nu sætter vi bare holdet, så kan jeg sådan altid sidde og bytte lidt rundt bagefter, for vi skal have en angriber nu. Og vi skal langt ned i pris også her, så igen, Martial, ikke dumt, synes jeg. Ikke dumt i hvert fald, men alligevel, det er også langt nede. Anthony Gordon måske scorede faktisk en lille håndfuld mål alligevel for Everton sidste sæson. Så det kunne også være en mulighed. Che Adams selvfølgelig er der også.
Jeg tror faktisk, jeg går med, det er sgu egentlig lige før, jeg går på at gå med Anthony Gordon, men det er også bare langt ned i pris, altså. Så kan man allerede se her på midtbanen, så skal vi fandme til allerede tidligere gå på, på kompromis. Det er også sådan lidt. Vil man så heller ikke måske bare fjerne Gordon og Son, og så også tage to sådan decent offensive spillere, i stedet for en god og en sådan lidt med. Men I don't know. Altså bare fordi jeg tror, at Vivi Everson kommer til at få en elendig sæson den her sæson. Ikke de rykker ned, men de kommer til at kravle lige over stregen. Så det er sådan lidt, ja. Yeah. Trossard synes jeg for eksempel er et rigtig, rigtig godt bud. Og så har vi 6 millioner til to spillere. Altså det bliver også hurtigt, altså, som I kan se. Det bliver lidt svært for til at så gøre i hvert fald. Så skal vi allerede ned i max 3 mil i værdi. Ja, så kan I se det, man kan få. Hvad fanden kan man få? Du kan få fucking Mohamed El-Neni. Præcis. Så muligheden er ikke så god. Måske en Jesse Lingard kunne være sjov. Men så har vi kun 2,5 tilbage. Altså puha. Fuck, det bliver egentlig svært det her. Måske man skulle ofre noget på målmandsposten, så. Måske det var en mulighed i hvert fald. Emiliano Martinez. Men så alligevel. Altså Aston Villa kommer også bare til at lukke mange mål ind. Det tror jeg simpelthen. Så skal vi have fat i en, ja, Lukas Fabianski måske. Og for fanden koster Chelseas tredje målmand en spiller, der aldrig kommer til at få noget spilletid, det samme som Lukas Fabianski, som er West Hams første målmand, eller måske West Hams første målmand. Det er jo så også lidt det. Kommer de til at spille med ham eller Arda Jola? Måske er det derfor. Fuck. Du kan også få Runderson. Vi kunne også lade være. Det kommer jeg også til at gøre i hvert fald, men jeg føler næsten, det måske er et sted at spare og gå ned i pris her, så kan vi, så føler jeg måske, at vi tager en Emiliano Martinez alligevel. Fuck, mand. Okay, jeg har lige hurtigt lavet nogle ting her, som jeg måske tænker kunne være en mulighed. Jeg valgte at fyre med Edouard Mendy ind alligevel, så tog jeg sådan ud for at få Martes ind, og så kører jeg Martin Ødegaard ind på midtbanen. Fuck, mand. Jeg sidder og kigger på det her, og jeg føler, at det er elendigt. Altså, vi har en decent keeper. Forsvaret er faktisk virkelig, virkelig godt. Men så har du midtbanen, altså det er sådan, det er Martin Ødegaard, som er decent, ja. Det er Jesse Lingard, jeg ikke har en skid forventninger til. Det er Trossard, jeg tænker, der nok skal score en god omgang mål. Det samme tænker jeg egentlig, som vi sammen, men så har du offensiven. Det er Riyad Mahrez, der selvfølgelig er vanvittig, kommer til at få mange point. Så har du Jadon Sancho, hvor står han hen, hvor har man ham hen, det ved man sgu ikke lige helt endnu. Så han er også lidt sat. Og så har du Anthony Gordon, der bare, I mean, er der bare vibes. Er der bare vibes. Kunne man tage noget andet end, altså til 5 mil? Det kan man bare ikke rigtig, kan man det? Altså, hvad hvis vi tager Jalings ud og glider efter en anden 3,5 mil? Ej, der er fald med Philip Billing. Det er lige før, han kunne være et shout. Fordi der er også sådan en som Michael Olise faktisk fra Crystal Palace, kommer nok også til at få en del spilletid. Han kunne også godt være et shout. Det er lige før, jeg faktisk tror, han klarer sig bedre, kommer til at klare sig bedre end Jesse Lingard. Måske vi gør det sådan her i stedet for. Men puha, jeg sidder og kigger på mit hold, og jeg er sådan lidt, er det overhovedet godt det her? Altså jeg føler virkelig, jeg føler, at du kigger herop og tænker, okay, oh nice, very nice. Og så kigger du ned på midtbanen og angreb, og så er det bare fucking dårligt. Jeg ved det virkelig, jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig, virkelig svært. Men jeg tror vel, jeg gør det sådan her. Edouard Mendy på kassen, jeg tror egentlig, altså jeg tror sgu egentlig på det. Med Chelsea's nye forsvarssigning. Vi har signet Koulibaly indtil videre. På det tidspunkt, hvor jeg optager den her video, så ved vi ikke, hvad fanden der foregår med Koundé. Jeg optager den her lørdag, den 23. Den kommer nok først ud om, ja, et par dage eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvornår den kommer ud faktisk. Det er sådan lidt. Så der kan nå at ske meget i hvert fald med Koundé. Men stadigvæk tror jeg på projektet egentlig. Reece James, Ben Chilwell og Trent føler jeg nok at nogle af de tre bedste, du kan få til de pladser her i hvert fald. Fordi de bidrager med så meget offensivt. Så har vi Martin Ødegaard egentlig ret tilfreds med. Der er jeg også med Trossard. Visser er sådan lidt decent nok, ikke? Og så er der Michael Olise, eller Olise igen, hvordan fanden man siger det. Som jeg tror sådan måske kan blive noget spændende. I don't know. Og så har vi altså som sagt også bare Sancho, Martes og Gordon op foran. Ja, den er svær. Den er eddermame svær. Altså man kunne også igen, hvor meget skal vi op for at have noget, der er lidt bedre. Martes er jo selvfølgelig også vild. Altså han er fandme dygtig. Jared Bowen kan du altså også få for 5,5 mil. Lige før jeg heller vil have ham. End i stedet for Jadon Sancho. Men igen, så skal jeg finde en halv mil et andet sted. Så er det sådan lidt. Ja. Yeah. Ved du hvad? Jeg tror sgu bare, vi siger fuck it. Vi smider Riyad Mahrez ind. Så skulle man finde en i stedet for en af de her to måske.
Vi kunne også tage Mendy ud og smide... Nej, det føler jeg faktisk ikke, jeg har lyst til. Jeg har ikke lyst til at smide Eduard Mendy i kassen. Det skal være ham, eller Alisson, eller Ederson, jeg tager. Og jeg føler bare, at Ederson og Alisson er for dyre. Og jeg gider ikke gå under der i hvert fald. Hvad fanden, så kunne man finde en midtbanespiller måske til 4 mil? Kunne man finde et eller andet spændende der? Mbeumo, Emil Smith-Rowe. Men spørgsmålet er, hvor meget spilletid kommer han til at få fra Arsenal? Ved du hvad? Nej, det gør vi. Vi gør det, som jeg havde gjort det før. Jadon Sancho, jeg tror på ham. Midtbanen, hvem havde vi der? Vi havde... Eriksen kunne altså også... Hvis jeg havde en halv mil mere, så kunne Eriksen altså være et shout. Fuck, han kunne have været et shout, Eriksen. Bruno Guimaraes også. Hvem tager man egentlig der? Tager man Guimaraes måske? Han scorede jo... faktisk han nåede at score en håndfuld gange sidste sæson i det halve år, han var der. Vi gør det sådan her. Brød, mine damer og herrer, det er fun med holdet. Anthony Gordon, Carey, ja tak. Vi kører altså Mandy, Reece James, Ben Chilwell, Trent. Så har vi på midtbanen Wieser, Trossard, Olise, Ødegaard og op foran Jadon Sancho, Martis og Anthony Gordon. Ja tak, mine damer og herrer, det bliver holdet. Og som I kan se, here we are, mine damer og herrer. Gordon, Carey, XD er mit holdnavn, ja tak. Min kaptajn er Riyad Mahrez, som jeg har valgt. Og som I kan se her, ens kaptajn tjener dobbelt. Så jeg får svært for at vælge den kaptajn, I tænker kommer til at tjene eller få flest point for jer, eller ja, stige værdi mest. Og ja, med det, vi gemmer og går videre. Som I kan se her, det er ganske gratis at spille med. Man kan bare vælge basispakken. Man kan også vælge at købe det her guld plushold for 89 kroner. Så kan du spille med om præmie for 100.000 kroner. Ubegrænsede udskiftninger. Basically, det giver dig en masse fordele, og selvfølgelig også fedt det her med, at man kan spille med om præmier. Ikke mindst de 1000 bedste managers i runde 1 vinder simpelthen et mini-cruise for 4 personer. Det er ret vanvittigt. Så fair play, det kan man også tage sig af, hvis man har lyst til det i hvert fald. Så jeg kan stærkt anbefale at købe det. Skal selvfølgelig selv have guld plus også, og ikke mindst også fordi den her mini-liga, som JK og jeg laver, for at kunne ligesom vinde de her præmier, så skal I have guld plus. Så det er så lidt, men I må også gerne lade være. Det er sådan set op til jer. Jeg opfordrer ikke til noget som helst her. Det er fuldstændig op til jer. Og med det, mine damer og herrer, så når vi her til miniligaer, som selvfølgelig som sagt er det helt store ved den her sponsorerede video. Det er, at JK og jeg som sagt laver en fælles miniliga. Det er egentlig bare gør det, at I kan se, at jeg står og finder miniliga her. Den kommer til at hedde, jeg går ud fra, at vi kalder den for Relevant Podcast Liga. Vi har ikke lige lavet den endnu, men når den her video er lagt op, så er der link til den nede i beskrivelsen. Ellers så som sagt, I kan finde den her ved at søge på, som sagt, jeg tror, den hedder Relevant Podcast Liga. Ellers er der bare link til den nede i beskrivelsen, så gå ind og find den der i hvert fald. Og så join og spil med, og ja! Men det, mine damer og herrer, så var det det for den her video. Det skal sige, som sagt, man skal være 18 plus for at spille med her, for at vinde præmier og så videre. Spørg mig ikke hvorfor. Det er simpelthen bare spilmyndighederne, der har valgt at lave reglerne sammen. Så sådan er det, og det skal vi selvfølgelig respektere. Så 18 plus. Og ja, igen, tak til holdet.dk for at sponsorere den her link, som sagt, til vores liga nede i beskrivelsen. Håber på at se så mange af jer derinde som overhovedet muligt. Og ja, er der altså heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alt I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til I så mere. Og vi ses.